edemez ama. Jeg er en del af Viva la Renovation, og det vi simpelthen prøver på at gøre i år, det er at bygge et klimagenbrugshus for at vise, hvilke muligheder der er i genbrugsmaterialet, og prøve at give nyt liv til spildprodukter, som er blevet kasseret i vores samfund. Og dermed prøver vi at motivere folk til at rydde op efter sig selv, så vi alle sammen kan være her. Og med sloganet Less Trash, More Music, så kan det være, at vi får et program, der virkelig sparker røven til næste år. Så noget med at inddrage folk og hygge med hinanden. Vi har brug for os selv rekord. Rekord med ud til 24. Vi skal have flere mennesker i buret. Damer og herrer, kom ind for. Hvad sagde I mere? Ja. Flere. Kan vi få noget med? Vi skal have flere folk, der er i kortet! Ja!
Nej! Husk, at tage den her i! Ej, det er fedt! Anders! 20! Nej! Nej, det var ikke godt! Nej, det var ikke godt! We'll be right back.